fordelen ved en kobot, det er simpelthen at reducere kostprisen på et emne. Og det er egentlig også ved at fjerne alt monoton arbejde, som der nedsliger medarbejderen. Og så egentlig også at få den til at arbejde, når vi andre vi går hjem. Vi er en ordreproducerende virksomhed, producerer plastik. Vi producerer rigtig meget forskelligt, fordi vi har omkring de tusinde ordre i løbet af en måned. Jamen, vores kobot, den kan sørge for, at vi egentlig ikke skal røre ved emnerne, fra de egentlig kommer ud af maskinen, til de kommer over på en palle. Så den kan køre fuldautomatisk i 10 timer, hvor at, vi egentlig ikke skal, vi skal kun komme ud og besøge den en gang imellem lige at skifte palle. Vi har været på Teknologisk Institut, hvor at vi egentlig har været en del af et forløb, som der egentlig har gjort, at vi egentlig kunne takle de udfordringer, vi har med at kunne implementere robotten. Vi har lært, hvordan vi skal stille den anden, hvordan sikkerheden den kunne implementeres, og at vi egentlig kunne bruge den til både store og små serier. Det bedste ved at være med i forløbet har været, at vi egentlig kunne spare med andre, og egentlig også at det her med, at man egentlig kunne få en større indblik i, hvad for nogle komponenter kunne man sætte på i form af sensor, i form af kontakter, i form af, hvad har man, hvad er der begrænsninger. Jamen, vi er bare blevet mere selvkørende, og vi kan egentlig se, at vi virkelig, at produktionen dernede egentlig omfavner kobotten, fordi de kan godt se, at det her det er så vejen frem.